Bilen suser afsted på en landevej ved Middelhavet. Den smyger sig igennem kurvene mellem de maleriske bjerglandsbyer. Lyset glitrer på den aerodynamiske krop. Den nye Annies aerodynamiske krop. Vi ser den nye Annie slange sig afsted nede i de mørke tunneler. Hurtig, elegant og fri. Det går op for os, at Annien har elruder som standardudstyr. Det går op for os, at Annien har airbags på for- og bagsæder som standardudstyr. Det går op for os, at alt det, de andre fabrikater tilbyder som ekstraudstyr, er standardudstyr i Annien. Der er aircondition i Annien. Der er startspærre og mobiltelefon. Det går op for os, at vores børn kan sidde trygt og godt på bagsædet i Annien. Ligesom de voksne kan føle sig afslappet og sikre ved rattet. Glade, trygge, med fuld kontrol over situationen. Annien stryger hen over verdens ørkner, lige så lejende let, som den når op på 200 km i timen. Når vi når frem til vores bestemmelsessted i Annien, bliver vi altid omfavnet af smukke kvinder og mænd. Vi bliver ikke for gråt i Annien. Åh, hvor er du lækker, Annie. Ingen bliver udnyttet i Annien. Og ingen bliver skudt i Annien. Annien opnår rekordhøje kilometer per liter i vores simulerede bylandskab. Annien får os også med dieselmotor. Som et vidnesbyrd om vores fortsatte arbejde for et renere og grønnere miljø, er der ingen beskidte sigøjner i Annien. Hverken i Annien eller nogen af de solbeskinnede landskaber, som Annien kører igennem. Ingen i Annien lyver, snyder eller stjæler. Der er ingen beskidte svin, gangster eller perkere i Annien. I Annien er der ikke plads til alle farvede racer. I Annien er der ikke plads til mentalt forstyrret eller fysisk handicappet. Ingen plads til sigøjnere, araber, jøder, tyrker, kurder, sorte eller andet udskud. Det går op for os, at der kan opnås rentefri finansiering, men tag og skynd dem, for tilbuddet er begrænset. Annien krydser Brooklynbroen. Annien krydser Sahara. Annien stryger gennem vinmarkerne i Bordeaux. Annien stryger gennem alt. Hurtig, elegant og fri. Så de tilslørede perkere kun kan stige beundrende på den pletfri, rustbeskyttende lakering med dens 5 års garanti. Ingen voldtager nogensinde en pige Annie, for derefter at slå hende ihjel og smide livet ud, når man holder for rødt. Der er aldrig noget barn, der får knust bækkenet i en kollision med den nye Annie. Ingen bliver nogensinde trykket ud af Annien af en rasende folkemængde. Ud med dig, mand! Ud, din sovmand! Bagsædet bliver aldrig klistret til af sperm, øl, sprut eller smeltet chokolade. Smeltet chokolade.